Hvad vil det i forhold til 700 kroner? Nå, fordi jeg ved, at det er meget for dyrt. Åh, oh, det var dejligt. Jeg var lige ved at være nervøs. Du får den lige byttet, når du kommer med. Ej, skulle jeg have ham, så vil jeg have ham. Tak, det er fuld synd om, at vi har en i blandt os, der har fødselsdag i dag. Så jeg vil gerne bede jer om alle sammen at synge en fødselsdagssang for Tove. Hvor sidder Tove her? Han sætter lige her. Der, ja. Så er det lange.
mundene. Så det er nu. Shit. Det kan hun ikke, hun fotograferer. Vi vil gerne, eller jeg vil gerne på klubbens vegne sige 4.000 tak for det store arbejde, de har gjort i at arrangere det her. Tak for os. Jeg synes, de har gjort det rigtig godt, og det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Det har det også. Det er det. Det er det. Og jeg håber, vi stadigvæk må få nogle rigtig, rigtig fornøjelige timer sammen. I aften her. Vil det sige, at han er gået hjem? Jeg har altid ønsket mig sådan en der. Jeg vil gerne sige tusind tak. Det har været en rigtig stor fornøjelse for os, synes jeg, at lave det her træf. Det er veldig spændende. Det er det jo altid, når det er første gang, man laver et træf. Men jeg er faktisk ophævet at søge ordentligt og vælge. Det er ikke godt hjem endnu. Og nu glæder vi os jo bare til det næste træf, vi skal på. Og Arne, han må godt sætte sig med. Og det har han gjort hele tiden, eller hvad? Vi glæder os altid til at komme til træf. Det er så sjovt. Og det er altid sket, når andre laver det. Ja. Ej, det er sgu også skønt at lave. Tak for det. Der er lige en, der spørger, om Lise i grunden har ragt fingeren op for at få lov til at sige noget. Eller var det omvendt? Vi prøver nu, vi er med alle sammen.